Hej. Nå. Nå, hej. Vi har lige vundet et game. Ja, hvad skete der? Ali, det skal også nogle gange. I skal ikke tro, at I ved det, bare fordi det kan ske for alle. Ja. Altså, vores video forsvandt lige lidt, så vi tager lige et hurtigt game, og så lige lidt pause. This is so lame. Jeg tænkte, Du har taget et gar. og det er vores modstander også. This is so lame. Watch out! Here I come! Leave me alone. Jamen, det er dem, der omringer. Hvad skulle jeg Watch out! Here I come! Nu gør jeg sådan. Means me. I love you. Work for me. Badabing. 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 Halt. Du er også ret meget død. Jeg vil sande, at folk lige bliver til Gud. You can do it! Ej, nu kan du. Du skal lade være med at du kan ikke give op. Du skal lade være med at angribe for helvede. Du skal få aldrig livet. Hvad var det, der jeg sagde, H? Lad være med at angribe, så kan du være lige på omringende zoner. Du begynder at skyde. Og så står du bare dernede og badabing. Hej igen. Gik lige ud igen. Jeg er gået i gang. Ja. Teamwork for the win! Yeah, go first. Leave me alone. Igen? By the gods! Vi tager så lige. Axel, du er ret færdig lige nu. Jamen, den rundt